rigtig snart, og faldt i har. Og mit hjerte slog en flik, flik, flak. Vi var sammen i 8 år. Vi fik 7 børn med mørkt hår. Du havde en tro, og begge to var vi enige om, at Isam gav os ro. Og jeg sagde, Hassan, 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 åh. Hassan, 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 åh. Hassan, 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 åh. Du vil altid være min. Hassan, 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 åh. Hassan, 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 åh. Hassan, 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 åh. Du vil altid være min. Hassan, nu vil jeg gå i kirke, så vores forhold begyndte at kirke. Han sagde, okay du, men du må huske nu, at du skal spille cool og ikke blive jaloux. For moder din hun vil sikkert friste dig, og du må ikke løsne hår og bede Guds bøn. Gør det for børnenes skyld, for jeg kan ikke leve livet uden dig. Hassan, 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 åh. Hassan, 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 åh. Hassan, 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 åh. Jeg troede du ville være min. Mor, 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 åh. Mor, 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 åh. Mor, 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 åh. Jeg troede I ville være min. Da hun i kirken gik, hun gjorde det helt forkert. Hun løsnede året ud, og det var ikke godt. Hun bad til vores Gud, og ingen sagde stop. Agnete skiftede tro. Hun tvivlede på sig selv, men hun ville ikke svigte ham. Hvad skulle hun dog vælge? Hun gik i depression. Så kom hun ned i dybet, og nu er det farvel. Agnete, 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 åh. Agnete, Agnete.